Det kan være, det er Pierre, der går derop. Ja. Og jeg kan ikke se det, ikke bagfra. Men han skulle i hvert fald være på skibet. Det er stort, da. Ja, det er kæmpestort. Det er også med sikker. Jamen, det har det hele. Det hele er der. Ja, der er også torpedoer, ikke? Ja, det er det. Ja, ja. Nogle små trin. Hej. Hvor fint. Hvad siger du? Velkommen ombord. Mange tak. Ved du, hvor Per Havn er henne? Ja, han sidder inde. Han er fast ved letkontoret. Nå, jamen, så går det ind. Vi bliver inviteret af ambassadøren. Hvad siger du? Det er der skudt af. Ja, ja. Hold det her. Hospital. Plads til 4 patienter.
Det er alt. Operationsbordet. Det er hospitalet. Så har du ikke mindst ikke de forældrene, der har mad til os, som sørger for, at vi bor på hospitalet. Som næstkommanderende er du formand i officersvæsen, hvor officererne normalt tager det deres. Hej igen. Hej, hej. Går man i fjernsyn, eller? Ja, ja. Ja, det ved jeg, eller? Er det store forhold, det her? Meget. Og det er den torpedoerne. Det var det store ord, det er så. Okay.
Er det mandskaberne, der holder til nybogen? Ja. Jeg skal ikke hedder, at vi trapper det ud i behælde. Nej, det er sådan rettet ud. Jeg filmer...